Lad os tegne en Minecraft-kylling på isometrisk papir. Jeg starter først med at tegne hovedet. Jeg vælger en punkt på mit isometriske papir, f.eks. her. Det er nu toppen af mit hoved. Jeg går nu denne vej. 4, 1, 2, 3, 4. Sætter en prik og laver en streg mellem de to punkter med lineal. Her hvor jeg er nu, går jeg nu 3 denne vej. 1, 2, 3. Sætter en prik og samler med lineal. Jeg går nu 4 denne vej. 1, 2, 3, 4. Og samler med lineal. Og jeg lukker nu for mit hoved her. Det her, det er toppen af kyllingens hoved. Jeg er nu herude igen. Der går jeg 4 ned. 1, 2, 3, 4. Og samler med lineal. Jeg går nu 1 denne vej. Der, og samler med lineal. Her går jeg nu 2 lige ned. 1, 2. Herfra går jeg nu 2 skrå. 1, 2. Jeg går nu op og rammer mit punkt, der er heroppe. Det er nu siden af hovedet. Nu skal jeg lave næbbet. Punktet her, der går jeg 2 ned. 1, 2. Det punkt, der er her, går jeg nu 4 skrå. 1, 2, 3, 4 herhen til. Og jeg samler herop. Næbbet skal gå ud af, så ved det punkt går jeg nu 2 skrå ned. 1, 2. Jeg går 2 lige ned. 1, 2. Jeg går 4 skrå. 1, 2, 3, 4. Herfra går jeg 2 lige op. 1, 2. Jeg samler næbbet her. Jeg går nu fra det punkt over til det punkt. Fra det punkt går jeg nu ind og samler her. Det er nu næbbet. Nu skal jeg have det røde under næbbet. Ved det punkt, der er her, går jeg en lige ned. Og samler. Så går jeg nu 1 skrå her. Og 2 skrå op. Og en lige op. Herfra går jeg nu lige op. Det er det røde under næbbet. Jeg tegner nu øjnene.
Det er det ene øje. Og modsat. Det er det andet øje. Kyllingen skal også have et næsebor, eller 2 næsebor. Her i det her hjørne, der går jeg lige en skrue op. Det første næsebor er herude. Og det andet næsebor er på den anden side af næbet. Sådan. Nu skal jeg have lavet resten af kroppen. Her i midten af det røde, der laver jeg nu en streg lige ned. Så går jeg 6 skrå. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her der går jeg 6 lige op. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg samler kroppen her. Det her er nu forsiden af min krop. Vi skal nu have siden. Her, der gør jeg nu en skrue op. Nu skal jeg have tegnet vingen. Der går jeg 4 ned. 1, 2, 3, 4. Jeg går en skrå. Og jeg går 4 op igen. 1, 2, 3, 4. Og jeg samler. Herfra der går jeg nu 5 hen. 1, 2, 3, 4, 5. Her der går jeg 5 ned. 1, 2, 3, 4, 5. Og samler herhen. Jeg skal have afsluttet min vinge, så her der går jeg nu herfra og hen til min streg, jeg lige har lavet. Sådan. Her går jeg nu en skrå ind. Og en skrå ud igen. Og 6 skrå op. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så går jeg en skrå. Og en skrå den anden vej. Og hen til hovedet. Midten af hovedet. Sådan. Og her der laver jeg lige en streg. Lige op. Sådan. Nu har vi kroppen. Nu mangler vi fødderne. Fødderne er lidt skøre. Her lige hvor den rammer, der går jeg nu en lige ned. Jeg går en skrå. Jeg går en skrå den anden vej. Jeg går 2 skrå. 1, 2. Og jeg går 3 herhen. 1, 2, 3. Jeg går 2 skrå op. Jeg går en skrå ind. Og skrå denne her vej med 1,
og jeg går op og rammer. Sådan. Det var mit ene ben. Så kan jeg lave en streg her og en streg her. Så kan man se kyllingens tær. Eller klør. Eller hvad det hedder på en kylling. Her hvor jeg nu har sluttet, der går jeg nu 2 hen af min streg. 1, 2. Her kommer det nye ben. Jeg går nu 4 ned. 1, 2, 3, 4. Og heroppe igen går jeg nu en mere hen af min streg, og der går jeg nu 5 ned. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg går en skrå den her vej, og det samme herover, en skrå den her vej. Jeg går hen og rammer mine tæer herover. Jeg går en den anden vej også. Jeg går 2 skrå ned her. 1, 2. Sådan. Og jeg går hen og rammer. Jeg har nu mit andet ben. Jeg gør ligesom jeg gjorde før og laver sådan. Jeg laver lige en streg her, så man kan se, at den bukker. Og her. Og jeg har nu tegnet en Minecraft-kylling.